Åh, fuck, nu har jeg glemt, hvad fanden hedder. Hej, velkommen til min kanal. Fedt, du kigger med. I dag, der skal vi... Ej, hvorfor det der lys der igen? Hvor er det der bare irriterende? Vi skal i denne video læse om de bøger, jeg læste i april måned. Jeg læste 8 bøger i april måned. Den første bog, jeg læste i april, det var en helt fantastisk novellesamling. Jeg er normalt ikke sådan helt vild med novellesamlinger, for jeg synes, kvaliteten er lidt svingende, og så er det kun sådan en håndfuld af dem, man kan lide, og resten virker bare som sådan lidt fyld og sådan noget. Så jeg er altså lidt skeptisk, når jeg går i gang med novellesamling. Jeg synes også nogle gange, det er lidt hårdt, det der med, at man hele tiden skal starte forfra. Der er noget tryk ved, at det er en roman, at man bare sådan ved, hvem ved, hvor det er på plads. Så ja, jeg læser ikke så mange novellesamlinger. Jeg læste en her i april, som er Haruki Murakamis nye novellesamling. Jeg vil faktisk sige, det er en af de bedste novellesamlinger, jeg nogensinde har læst. Den hedder Første Person Ental, og den er helt fænomenal. Alle novellerne i den her samling er af høj kvalitet. Jeg tror, at der var kun én, som jeg ikke nød knap så meget som de andre, altså hvor jeg synes, det var lidt kedeligt at læse, men hvor jeg så nød at tænke tilbage på den bagefter. Ellers så synes jeg, at alle novellerne var helt fænomenale. Og en ting, jeg lagde mærke til, som Murakami gør virkelig godt, sådan en teknik, han har, tror jeg, det er, at hver novelle, der er den første sætning, er noget, der gør dig nysgerrig, noget, der griber dig, hvor du med det samme bare tænker, yes, jeg vil vide noget om det her. Jeg lige prøver at læse nogle eksempler. Den første novelle, der hedder På en pude af sten, starter for eksempel med, jeg vil gerne fortælle jer om en kvinde, selvom jeg må indrømme, at jeg næsten intet ved om hende. Altså allerede der er man nysgerrig. Hvorfor vil du fortælle om en kvinde, du ikke ved noget om? Det er da helt vildt spændende. Novelle nummer 2 starter med, jeg fortalte en yngre ven om en mærkelig oplevelse, jeg havde haft, da jeg var 18 år. Allerede her igen. Der er man nysgerrig, man ved, hvad er det for en mærkelig oplevelse, den her person har haft. Og det der med, at det ikke bare er en ven, men det er en yngre ven, han fortæller historien til. Det gør bare, at ja, man er bare grebet på en anden måde. Og sådan er de alle sammen hele vejen igennem. Jeg skulle nok være med at sidde og læse den første linje alle sammen. Der skal jo trods alt være sådan lidt overraskelse i det, når I selv går i gang med at læse den. Det synes jeg helt klart, I skal. Det er en fremragende novellesamling. Murakami har det med at lege med magisk realisme, og det gør han også i denne her. Hvis det ikke er noget, du er til, så vil jeg vel anbefale, at du giver den et forsøg, fordi det er ikke sådan meget gennemtrængende magisk realisme. Det er mere sådan en lille touch, der er til historierne, så de kan sagtens læses som almindelige historier, hvor der lige er sådan lidt uforklarligt eller lidt underligt. Altså, bortset fra de to sidste, som hænger sammen, hvor det bare er helt vanvittigt, men også fantastisk underholdende. Så klart anbefalesværdigt. Og den næste, jeg læste, der ligger der sådan en lille seddel her, for jeg ikke skal glemme den. Det er nemlig en lydbog, jeg hørte, som hedder Guds bedste børn af... fuck, nu har jeg glemt, hvad fanden hedder. Morten Pape? Ja. Nu tabte jeg tråden. Jeg synes, det var meget rørende og gribende og gruopvækkende stykke dansk socialrealisme. Det var virkelig hardcore læsning, og det var fantastisk skrevet. Guds bedste børn foregår på Amager, hvor der er en teenage-dreng, der bliver slået ihjel på sin avisrute, og hans bedste ven er vidne til, at det sker. Og vi følger så forskellige karakterer, der er indviklet i det her mor. Og det ene, det er vennen, der er vidne til det, og så er det morderen, ham der svingede baseballbattet, og så er der ham, der kørte bilen, og man får så de tre personers historie, og som lidt er i det samme miljø, men er meget forskellige. Og det er simpelthen så hardcore læsning. Der er nogle voldsomt triste, ubehagelige skæbner. Det er virkelig skyggesiden af Danmarks samfund. Det er socialt udskud, det er tabere, det er bøller, det er vold og overgreb og så ekstrem mængde had. At det er en meget intens og meget, meget voldsom læseoplevelse, som godt kan være svær at læse langt hen ad vejen, tror jeg. Virkelig gribende og meget sådan realistisk skrevet. Jeg troede virkelig på de her karakterer. Jeg troede virkelig på, at de fandt, at jeg kunne se dem for mig. Og så den utrolig velskrevet. Altså, klassisk, fantastisk brug af show, don't tell. I stedet for at skrive, at de var fattige, for eksempel, så bliver der skrevet, at han børstede tænder med den tandbørste, han havde fået i på skoletalen for 7 år siden. Og sådan nogle ting, hvor man sådan... Jamen, det er bare nogle helt fantastiske detaljer i den bog. Så den kan jeg varmt anbefale til alle, der interesserer sig for socialrealisme. Det næste bog, jeg læste, det var med min virtuelle bogklub, og det var George Orwells 1984.
Jeg læste den for første gang, da jeg var omkring 17 år, tror jeg, og var helt grebet af den dengang. Det var den første dystopiske roman, jeg læste, og jeg var meget fascineret af konceptet, hele det der, hvad nu hvis? Den gik bare rent ind hos mig, så jeg var meget spændt på at få lov til at læse den igen. Og så læste den her sammen med min bogklub. Og så har Lindhardt og Ringhof udgivet den i den her super flotte udgave. Siden jeg læste den som 17-årig, der har jeg læst rigtig, rigtig meget dystopisk litteratur. Jeg synes, det er super spændende, de her hvad nu hvis skrækscenarier. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg synes, det er så spændende. Jeg elsker også dommedagsfilm. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men der er bare noget fascinerende over det, synes jeg. Jeg blev en lille smule skuffet, da jeg genlæste 1984. Den var bare ikke lige så gribende og fascinerende, som jeg huskede den. Ja, sådan er det nogle gange, når man genlæser favoritter. Men lad mig lige starte med det positive, fordi jeg synes, at det er jo et fascinerende koncept. Det er et fascinerende samfund, som George Orwell har tænkt sig til dengang i 1948, da han skrev 1984. Og jeg synes, den er utrolig velskrevet. Den er meget, meget flot skrevet. Jeg blev især mærke til det i starten, hvor vi følger en person, som lever i det her samfund med tankepoliti, og hvor alt bliver overvåget, og hvor at historien hele tiden omskrives, og hvor alle er bange for at blive bustet. Fordi der skal ingenting til, før man bliver dømt eller sådan forsvinder. At hvis man bare har kigget forkert på nogen, eller kommer til at mumle noget i søvne, eller ikke jublede nok, da der blev holdt en tale, så kan den person bare sådan forsvinde lige pludselig og aldrig komme tilbage. Ret skræmmende. Altså man lever i en konstant følelse af angst. Og vi følger så en hovedperson, der hedder Winston. Ja, noget af den stil. Og jeg synes simpelthen, det er så godt beskrevet. Jeg kan virkelig føle, hvordan det må være at være ham. Og man kunne mærke den grå tristhed og fattigdom, der er. Altså det er så godt skrevet, det her triste, dystre, grå univers. Altså det er helt fænomenalt gjort. Man kan virkelig mærke, at George Orwell er en fantastisk forfatter. Virkelig dygtig til at skrive. Det, hvor det ligger galt for mig, det er forholdet og balancen mellem verdensopbygningen, karakterudviklingen og plottet. Fordi der mangler virkelig en plot i den her bog. Altså, der er jo plot i, selvfølgelig. Det handler om ham her, Winston, som lever i det her samfund, og som ønsker sig at gøre oprør, og så møder han en kvinde, som han måske kan gøre en lille smule oprør sammen med, og det går selvfølgelig fuldstændig galt. Det tror jeg ikke, jeg spoiler ved at sige. Altså, det går altid galt i et dystopisk samfund, når nogen prøver at gøre oprør. Sådan er det bare. Men det var bare meget lille del af romanen, der er det her plot, og vi kommer heller ikke særlig dybt ind i karaktererne. Altså, der er egentlig ikke så meget om ham her, Winston, vi ved andet end, altså, han er egentlig meget sådan repræsentativ for mange af de folk, der er i det her samfund, hvilket også er ret fint. Jeg vil bare godt tænke mig sådan lidt mere kød på ham, lidt mere sådan om, hvordan det har rørt ham, nogle flere anekdoter fra hans liv. Der betyder altså, at han får en meget fin historie, nemlig fra hans barndom, fra den sidste gang, han så sin mor og sin søster, og det var så rørende beskrevet, men det var bare sådan en lille bitte del, altså det er måske en side eller sådan noget, og jeg kunne bare godt tænke mig, at der var mere, at jeg mere kunne mærke karaktererne, at man kom mere ind i dybden og mærkede, hvordan påvirker det egentlig sjælen og sindet og psyken at leve i det her overvågningssamfund. Til gengæld så fylder verdensopbygningen utrolig meget. Altså jeg vil tro, det i hvert fald er 80% af denne her bog, der er verdensopbygning, og det er cirka 40-50% for meget, hvis du spørger mig. Vi får utrolig mange detaljer om, hvordan det politiske system virker. Alle mulige eksempler på, hvordan historien omskrives, hvor man sidder og tænker, ja, jeg forstod det godt første gang, I forklarede mig det. Du behøver ikke komme med så mange eksempler her. Og så kan jeg ikke finde den fuldstændig, da vi sådan cirka lidt over halvvejs i bogen får et helt kapitel, som er sådan et essay, hvor hovedpersonen får en bog, han læser højt for, og så skal vi så høre det hele, hvor det var simpelthen så kedeligt, og der var bare rigtig mange kedelige passager i den her bog. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt, at den er sådan. Men jeg kan også godt forstå, at den er skrevet sådan, at George Orwell har taget de beslutninger på den tid, hvor der måske ikke var så meget dystopisk litteratur, at han har ideen om det her univers, så vil han gerne have så meget med som overhovedet muligt. Men den her bog, den er mere en beskrivelse af det her samfund, end det er en roman eller et portræt, og det generer mig.
Den deler også vandene meget. Det gjorde den også i bogklubben. Der var nogen, der var helt op at ringe, og så var vi nogen som mig, der var lidt mere... Jeg synes ikke lige, at det var så spændende. Altså, jeg synes, den var faktisk lidt tør. Og det undrer mig, at jeg som 17-årig har været så grebet af den, men det var jeg virkelig. Altså. Så måske hvis det er... Altså, jeg tænker, at det her er sådan en bog til alle, der interesserer sig for dystopisk litteratur, som gerne sådan vil læse faderen over dem alle, fordi det er nok egentlig lidt det, den er. Og så er der jo rigtig mange begreber som Big Brother og sådan noget, som kommer på den her bog. Og det er jo super interessant at læse om. Så jeg endte med at give den 3 stjerner. Og det går lige op for mig, at jeg har glemt at give de andre bøger karakter. Første person ental får 5 ud af 6 stjerner. Helt fantastisk. Og Guds bedste børn. Og 4 eller 5 stjerner. Jeg ved det faktisk ikke rigtig noget der omkring. Efter jeg havde læst 1984, så trængte jeg virkelig til at læse noget, der var let. Noget, der var et plot, man bare kunne skøjte igennem, og noget, der ikke var så tungt, og som havde lidt let emne, og ikke var så dystert og trist og sådan noget. Og så fandt jeg så det her grafiske roman, der hedder Heartstopper, som er nummer 3 i en serie, som jeg bare tænkte, ej, den bliver jeg simpelthen nødt til at læse nu. Og det var sådan en meget god bog til at vaske tavlen ren. Kort fortalt handler Heartstopper-serien om 2 drenge i high school, der forelsker sig i hinanden. Den ene ved godt, at han er homoseksuel, og den anden har egentlig altid troet, at han var heteroseksuel. Men da han møder ham med den anden dreng, der finder han sig ud af, at han nok er biseksuel. Og så handler de her bøger egentlig bare om, hvordan de finder hinanden, venskabet mellem dem, forelskelsen imellem dem, det med at komme ud over for sine venner og sin familie, og hvordan folk reagerer, og hvornår man er klar til at komme ud og springe ud, og det personlige, der kan være i det, og hvor irriterende det egentlig er, at det er nødvendigt at skulle gøre. Det er en rigtig fin serie. Jeg har tit synes, den var lidt for perfekt. Altså, at karaktererne er lidt for perfekte. Altså, det kunne nærmest være sådan en how-to-manual med, hvordan man opfører sig korrekt. Og altså, det er jo fint at lære, men jeg synes måske også, det bliver lige lovlig meget. Så synes jeg måske også, den er lidt for light. Jeg havde så glædet mig til her i 3'eren, hvor jeg vidste, at vi ville blive taget nogle lidt mere tunge emner op. Der blev der også, men det var meget, meget let berørt. Så det irriterer mig, at vi ikke kom mere i dybden på det, for jeg synes netop, at grafiske romaner, det er nogen, der kan være rigtig gode til at komme virkelig i dybden med nogle emner ved at lave nogle stemningsfulde tegninger, som, altså et billede kan jo virkelig sige mere end 1000 ord nogle gange. Men det er så heller ikke det, der konceptet ved den her serie. Det er jo bare sådan en lidt hjertevarm, bliv høj af forelskelse serie. Og det gør den også rigtig, rigtig godt. Der var en ting, der lidt irriterede mig her i 3'eren, og det var det, at jeg følte, at vi skulle have så meget repræsentation som overhovedet muligt presset ind i en lille studietur til Paris. Og det er, at de er en gruppe mennesker, der tager til Paris. Og i den gruppe, der har vi homoseksuel, og vi har biseksuel, vi har lesbisk, vi har transkønnet, og det er bare, jeg lige kan komme i tanke om. Jeg sad bare og tænkte, det er ikke realistisk, at i en forstad til USA, at der er så mange inden for queer-spektret, som er med på en studietur. Det synes jeg bare ikke er repræsentativt, altså fordi jeg ved ikke, hvor mange procent af befolkningen, der er heteroseksuelle, men en del mere, end der er i denne her bog. Jeg synes, det er rigtig fint, altså, hvis man gerne vil vise så mange forskellige seksualiteter og kønsidentiteter, der kan være, men jeg synes måske bare, at det bliver gjort lidt urealistisk, for der er ikke nogen, der kan forvente at tage til studietur til Paris, og så at der er så mange ikke-heteroseksuelle med på den tur. Så det irriterede mig lidt. Men det er også en bog, hvor jeg er lidt tilgivende over for det, fordi jeg læser dem som sagt bare for at få noget underholdning og sådan, ja, bare blive i godt humør. Og det er sådan, ja, det er bare sådan en feel-good bog, så helt klart anbefalesværdigt, hvis du godt kan lide feel-good litteratur. 4 ud af 6 stjerner, tror jeg, der omkring. Ja. Ja, den næste bog, jeg læste, det var denne her lille bitte sag, som jeg læste med min japanske bogklub inde på Goodreads, og den hedder The Last Children of Tokyo. Den lige kommer på dansk, den hedder Udsendingen, og er oversat af Mette Holm, der også oversætter Murakamis værker. Jeg vil ikke gå så meget i dybden med den, fordi jeg har for nylig snakket en del om den i en video, hvor jeg havde sådan en readathon læse-vlog, hvor jeg havde en hel weekend, hvor jeg læste så meget, som jeg overhovedet kunne, og der læste jeg blandt andet denne her bog, og den fortæller jeg en del om. Kort fortalt, så er det en japansk dystopisk roman, der har været nogle naturkatastrofer, eller noget voldsomt forurening, kan jeg ikke lige huske, som gør, at grænserne mellem landene er blevet lukket, og sproget er blevet reduceret, og folk bliver utrolig gamle, og har svært ved at dø, samtidig med, at
børn og unge er meget svagelige og dør snart. Sådan, så det er sådan lidt den omvendte verden. Og vi følger så en gammel mand og hans svagelige oldebarn. Jeg synes, den var rigtig, rigtig fint. Den var rigtig, rigtig flot. Jeg savnede lidt, der var noget plot i den. Så jeg kan anbefale den til sådan den eftertænksomme læser, der godt kunne tænke sig et sjovt, finurligt, smukt koncept, der handler om, om sprog. Og så som er dystopisk samtidig, der kan jeg virkelig anbefale den. Men man skal ikke forvente sådan noget stort underholdende plot. Men rigtig fint, rigtig velskrevet. Ej, den er forkølelse vildt irriterende. Rigtig fint, rigtig velskrevet. Og jeg kan faktisk anbefale at læse en bitte små bidder frem for at læse en kæmpe chunk af gangen. Så synes jeg i hvert fald, at den fungerer bedst. Jeg har ikke helt besluttet mig for, om den skal have 3 eller 4 stjerner. Lige da jeg læste den færdig, tænkte jeg 3, men nu tænker jeg mere 4. Ja, det er lidt svært. Det må vi se. Den næste bog, jeg færdiglæste, det var en lydbog. Og det var Shirley Jackson, A Rather Haunted Life, som er en biografi om Shirley Jackson. Sjovt nok, som er skrevet af... Jeg kan ikke huske, forfatteren hedder. Det kommer lige til at stå heroppe. Her i maj, der skal vi læse Shirley Jacksons roman Fuglereden, som for nylig er blevet oversat fra forlaget Ahamba. Og jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt at lige lytte til en Shirley Jackson-biografi, inden at vi skulle læse den. Det er også rigtig glad for, at jeg gjorde. Jeg synes, det var super spændende. Hun er en fascinerende person, som har... Altså, hun blev kun 48 år, og hun nåede at skrive et hav af romaner og noveller og essays, samtidig med, at hun var mor til 4 børn på et tidspunkt, hvor det ikke var normalt, at hjemmegående husmødre de skrev så mange bøger samtidig. Hun havde et akavet forhold til sin mor, som... altid var skuffet over hende og synes hun varede alt for meget, fordi Shirley Jackson, hun var overvægtig en stor del af sit liv. Hun var ikke fin og feminin, som hendes mor var, og hun drak for meget, og røg for meget, og spiste for meget, og var bare for meget at være. Og samtidig så har hun sådan en mand, der var hende notorisk utro, og en dybt fascinerende person. Og jeg var også, synes, det var rigtig spændende at læse om hende. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg bare ikke er så meget til biografier, men jeg synes, det var lidt tungt at komme igennem. Jeg synes, der var rigtig mange detaljer med, som jeg tænkte, det er jeg egentlig ligeglad med. Jeg vil bare hellere i dybden med det her. Men super spændende læsning stadigvæk. Og jamen, så alle, der er interesseret i Shirley Jackson, der vil jeg kunne anbefale at læse den her, eller nogle af de andre biografier. Jeg har kun læst den her. Jeg ved ikke, om der er nogen derude, der er bedre. Jeg synes, den var lidt for lang. Ja, 3 eller 4 stjerner. Jeg ved det ikke helt. Og så læste jeg en helt fantastisk roman. Det er Leonora Christina Skovs nye roman, som er fortsættelsen til Den, der lever stille. Og den hedder, Hvis vi ikke taler om det. Den er bare så flot. Og så vil jeg prøve at vise, hvordan den ser ud her indenunder. Der er den også rigtig, rigtig fin og glimrer. Og jamen, den er bare... det er virkelig en flot bog at sidde med. Og det er også en fantastisk læseoplevelse. Jeg var meget, meget begejstret for den. Hvor Den, der lever stille meget, handler om Leonora Christina Skovs forhold til sin mor, som ikke behandler hende særlig godt, og hvordan hun løsriver sig fra familien og tager til København for at opnå sin drøm om at blive forfatter og springe ud som lesbisk. Så dykker, hvis vi ikke taler om det, meget ned i Leonora Christina Skovs oplevelser i forlagsbranchen, altså fra den allerførste kontakt som studerende til et forlag, til at hun begynder at udgive romaner og til at hun for succes. Det er virkelig gribende og inspirerende historie. Jeg synes, det er meget inspirerende at læse om nogen, der er ambitiøse og bare går 100% efter det, de gerne vil have. Jeg synes, det er så inspirerende, og jeg elsker at læse om det. Sådan havde jeg det også med Den, der lever stille. Det, jeg vil ikke sige inspirerende igen, men det er bare inspirerende. Og så er der også nogle meget voldsomme oplevelser. Der er et af forlagene, hvor hun har en oplevelse, som går direkte ned i MeToo-historierne. Det var også så ubehageligt at læse om, men også skrevet på en flot og meget ærlig måde. Det synes jeg var virkelig, virkelig godt. Så altså, jeg kan anbefale den til alle, der bare gerne vil læse en god historie, og alle, der kunne lide Den, der lever stille. Og hvis du ikke har læst de her bøger endnu, så kom i gang. De er bare så gode. 5 ud af 6 stjerner. Den sidste bog, jeg læste, det var Olga Ravns Mit Arbejde, og den lyttede jeg til på lydbog. Og det vil sige, at jeg speed-lyttede til den på 1½ døgn eller sådan noget, fordi at jeg... Det gik op for mig, at jeg skulle mødes med min Real Life bogklub den 1. maj, og jeg havde ikke læst bogen, selvom det var mig selv, der foreslog den. Det oha. Hej, godmorgen. Det var måske ikke det bedste at speedlæse den sådan. Kort fortalt, så er den en historie om fødselsdepression, og jeg synes, det er så fantastisk, at jeg har taget sådan et emne op. Det er virkelig spændende, og
der var rigtig mange af de følelser i forbindelse med graviditet og fødsel og barsel og amning og hele det her møde med sundhedsvæsenet, som jeg bare kunne så meget ikke genkende til. Det var næsten ubehageligt at læse nogle gange, hvor jeg bare tænkte, ej, nej, det er forbi mig, det vil jeg ikke tilbage til det der, selvom det er fantastisk at få et barn, så puh, ja, der er også nogle ting i det, man bare ikke har lyst til at prøve igen. Så ja, jeg synes, det var et rigtig, rigtig godt koncept, og jeg er altid glad for, når folk de tager nogle emner op, som vi normalt ikke taler så meget om. Desværre brød mig ikke rigtig om den måde, bogen var udført på, for den handler meget kun om det. Altså, det er kun en beretning om hendes fødselsdepression. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, at den ikke bliver sat ind i en større kontekst. At vi ikke får en decideret roman, så vil den være meget stærkere og meget mere appellerende og let tilgængelig. Og det synes jeg tit nogle gange, at jeg bliver lidt irriteret over, at der er nogen, der tager et rigtig vigtigt emne op, men så må de bare ikke at sætte det ind i en kontekst, ind i en historie. Og det er bare, når jeg tager en bog, så vil jeg også gerne underholdes og gribes og røres og lære personerne at kende, fordi jeg vidste egentlig ikke så meget mere om vores hovedperson andet end, at hun havde den her fødselsdepression. Jeg vidste ikke, hvad hendes yndlingsfarve var, eller hvordan hun havde det med vaniljeis, og hvad hun godt kunne lide at se på Netflix. Og sådan. Og jeg kan godt lide at få sådan nogle detaljer om personerne. Jeg kan godt lide at høre om deres barndom og bare, at de føles ægte, at de ikke kun er deres fødselsdepression. Og det synes jeg var ærgerligt, fordi det var ellers rigtig godt skrevet, de ting, og de scener og skænderi, hun har med sin kæreste, og møde med sundhedsplejersker. Så det synes jeg var, ja, det var lidt ærgerligt, at det var gjort på den måde. Jeg føler, at bogen ville have haft meget større effekt, og ville kunne nå meget længere ud, og man ville kunne huske fortællingen bedre, hvis det var, at den var blevet sat ind i en historie. Fordi jeg synes ikke, det fungerer det her med, at den kun handler om det. Det er lidt ærgerligt. Det svarer lidt til, at jeg ved ikke, om jeg kan samle det, men at have en roman, der handler om en indvandrer, hvor det eneste, vi hører, det er en persons møde med racisme. Altså, det er jo bare en lille del af den persons liv. Vigtig del, men det har bare større effekt, hvis det bliver sendt ind i en større kontekst, at vi kommer ind under huden på den her person. Super flot og vigtig bog. Jeg personligt blev skuffet. 3 ud af 6 stjerner. Så det var de 8 bøger, jeg læste i april. Jeg vil rigtig godt tænke mig at høre, om du har læst nogle af de her bøger, og som altid virkelig gerne smid mig en kommentar og eller et like nedenfor. Fortæl mig, om du har læst nogle af de her bøger, hvad du synes om, om der er nogle af dem, du godt kunne tænke dig at læse. Og så vil jeg også rigtig, rigtig gerne høre, hvad din bedste læseoplevelse i april måned var. Tak fordi du så med, hvis du så med så længe, og så ses vi bare i min næste video. Min næste video kommer nok til at være nogle anbefalinger af nogle dystopiske romaner, fordi jeg blev inspireret efter at have læst 1984, som jeg jo ikke synes fungerede, så kan man tage og tænke på, hvad jeg egentlig synes, der fungerer godt ved dystopiske romaner. Så jeg finder en lille stak frem og kommer med nogle anbefalinger der. Så vi ses snart i min næste video.